Det her det er Magnolia fra 1999. Scenen starter med en opbygning af diegetisk lyd, som er en lyd, der bliver oplevet som en del af universet, altså en reel lyd. Så får vi en ikke-diegetisk, non-diegetisk lyd, som så kommer som en lydbro over i det næste indstilling, hvor den bliver oplevet som en reel lyd. Og det kan vi se lige om lidt, når karakteren her begynder at synge med. What you want, you can hardly stand and know, nobody knows going to start. Matchklippene, hvor vi kan se, at de kommer med forskellige scener, hvor vi kan se, at alle deltagerne, som synger på sangen, får udtrykt deres følelser.